Det er så random det her. Endnu en dag i sommerhuset. Vi er endelig tilbage efter en lang ferie. Ens projekt, eller de her 2 ugers projekt, er faktisk, at vi skal have malet alt, der hedder facaden her på sommerhuset. Jeg har snydt hjemmefra og malet alt det her sorte, vi kan se her. Det jeg mangler, det er de hvide sternbrædder. Det gemmer jeg til sidst. Så dagens projekt, det er faktisk alle vinduer og døre her. Som I kan se, så er de ret havede, hvis jeg selv skulle sige det. Og især hernede kan man se, at det er rimelig medtaget. Så det er det, vi er i gang med nu. Jeg har ikke nogen erfaring med, hvordan man gør det her. Så jeg tog faktisk lige et testvindue henne på annexet. Og jeg synes faktisk virkelig, det er blevet flot. Jeg kan jo lige vise, hvordan jeg tog et billede af, hvordan det så ud før. Det kan jeg jo lige sætte her, så I lige kan sådan sammenligne det. Så hvis jeg lige sætter det ind der, bang, så kan I se, og det har sgu gjort en stor forskel. I kan selvfølgelig ikke se noget, når I ikke har set det før, men det er virkelig blevet lækkert og smooth. Især hernede, der var nærmest al malingen faldet af. Så det gør en kæmpe forskel, og jeg tænker, at når vi ligesom har gjort det på alle vinduer og døre, så bliver det skide godt. I første ombæring, så har jeg tapet op. Vi løber lige derhen og ser det. Første ombæring, der har jeg tapet op rundt om, og nu er jeg så i gang med at sande med den her, og gøre det helt glat. Og så skal den have 2 lag maling bagefter. Så det kommer jeg til at tage jer med til, hedder det vel. Så vi ses. Og det larmer af helvede til, men det bliver rigtig, rigtig godt. Så kan man lige køre her med en pensel, bare lige for at få alt støvet af, inden vi maler. Skal vi lige have skiftet. Hvad hedder det? Det kan jeg jo ikke gøre med en hånd der. Sådan der. Skiftet lige lave den her for at få et nyt på. Bang. Så er der nyt på. Så er dør sandet, og nu er vi egentlig klar til at, at male. Men inden da, der tror jeg lige, at jeg tager noget frokost. Vi kører den sgu ind med sliders, og jeg kan ikke forklare hvorfor. Det er så random det her, men det var sgu lige, hvad det blev til. Så er vi super klar til at male. Jeg gider ikke at smadre de her bukser eller den her trøje. Den har jeg sgu ejet i snart 15 år, tror jeg. Så inden vi går i gang, så tænker jeg lige, at skal jeg skifte noget tøj. Og det gør vi sådan her. Bum, så er vi klar. Taget maling og pensler med. For malet lidt lort. Good. Færdig med første vindue. Prøv at se, hvor godt jeg rammer den med malingen. Det er da helt absurd, mand. Jeg tror seriøst ikke, der er en dråbe tilbage. Og prøv at se, hvor godt det er blevet her. Hold det. Prøv at se, hvor godt det er blevet. Og det bliver endnu bedre, når vi lige har fjernet det der tape. Men jeg tror faktisk, vi giver den omgang til. Så prøv at se, så mangler vi lige den her dør. Så den opdaterer jeg lige på, når vi er færdige med den. Vi har også været ude og købe nye planter. Som I kan se her, så er sommerfuglene helt vilde med dem. Det er nogle lilla planter. Jeg kan ikke engang huske, hvad de hedder. Prøv at se der. Lavendel hedder de. Lavendel. Boom. Boom.
Bum. Alle 3 døre malet ved første lag. Og nu tror jeg faktisk, der er gået... Ej, jeg ligner jeg en far, når jeg står og holder kameraet sådan her. Men nu tror jeg faktisk, der er gået tilpas lang nok tid til, at jeg kan gå i gang med den der. Det gør jeg, og så opdaterer jeg, når vi skal til tapet af. Det tror jeg kommer til at være helt frækt. Vi får parasollen op, fordi det er så godt vejr. Kæmpe solskin her. Bang! Bum. Så er vi færdige med at male for i dag. Og det har taget lidt længere tid, end jeg lige havde regnet med at sætte det smule. Det er det nu. Og den dør for nu. Og så tænker jeg lige at vise jer, at det allermest tilfredsstillende, det er, når man hiver tapet af. Og se med her. Så har vi det færdige produkt. Det står pisse skarpt. Det var det for dagens projekt. Jeg tror måske lige, jeg maler efter senere. Fordi at, som I kan se, det blæser meget i dag, og jeg har ligesom fjernet præsendingen nu, så der er faldet alt muligt pjat ned på... Jeg ved ikke, kan man... Okay. Fuck. Så det maler jeg lige efter her senere, når det er tørt. Ellers så var det for i dag. Jeg kunne sgu ikke dy mig, så vi tager lige en til dør her efter aftensmaden, og så kalder vi det en dag. Boom! Prøv at se, hvor pænt det er blevet. Til gengæld er det kommet til at dryppe en hel masse her, og det er så også dryppet ned her på den her planke. Men det jeg gør, det er, at jeg venter lige på, at det her det er helt tørt, så kan man bare skrabe det af. Jeg har allerede gjort det her. Og så har jeg skrabet de der var sådan nogle pletter, sådan nogle dryppletter her, dem har jeg skrabet af, og det maler jeg så lige over hurtigt nu. Men ellers så synes jeg godt nok, det er blevet frækt. Ja. Rigtig vildt. Og så får vi lige gjort klar til gæster her om lidt. Alt efter hvor hurtigt gæsterne de smutter, så kunne det godt være at overveje at sande og male hoveddøren. Fordi den synes jeg alligevel er det første man ser, og det kunne godt være, at det kunne gøre en stor forskel. Prøv at se hernede. Der bliver ikke så meget maling i dag. Vi får nogle venner på besøg til noget kaffe og noget kage her klokken 1:30. Men der er til gengæld sygt godt vejr. Helt nyslået græsplæne. Hvad siger vi så? På lang sigt kunne jeg godt overveje at behandle den her græsplæne, så det bliver sådan helt golfagtig græs. Hvis vi lige løber her, I kan lige følge med, kan man nemlig se, hvordan jeg gerne vil have det. På at se, det er helt brunt og dårligt. Men hvis man kommer herhen, der ser det altså lækkert ud. Så hvis man kunne få det sådan hele vejen rundt, det vil jeg virkelig gerne. Så sidder vi og venter på, at Lisa og Berg kommer. De har deres nye lille baby med. Og så skal vi bare have noget kaffe og noget kage. Chill. Så gør vi klar til gæsterne. Bang. Bum. Hyggeligt, skat. Ja, skat. Yeah. Og Mathias. Nu håndterer vi den her. Først skal vi slibe. Så skal vi tape. Så er der tabet. Og så er det bare tilbage i gang med min bedste ven. Hov, det er den her herovre. Yes. Og så laver vi lige boomeren her. 3, 2, 1. Bum! Færdig resultat. Nu skal jeg chille. Hvor er det freaky det her? Det er baks det her. Hej. Øj! Tak fordi I så med denne gang. I må endelig skrive, hvad I synes, der var sjovt at se, hvad I synes, der var kedeligt at se.
Det er min første YouTube-video, så jeg tager rigtig gerne imod kritik, og så ses vi bare næste gang.